Ja, jeg står her med Jørgen Smed. Jørgen, jeg kan se, I er ved at få sat sådan en tårn op. Hvad er det? Kan du lige fortælle lidt om den? Jamen, det er jo selve tårnet, der skal bære hele spejderhusets trækonstruktion. Og den er samtidig det indvendige, hvor selve skorstenen skal være, og den store grill skal være. Okay. Hvordan skal der noget ovenpå derop? Ja, der kom jo et vinduesparti, som vi håber på, at Prima Danmark vil være behjælpelig med, og sådan at man kan få lys ind op fra ovenfra, inden taget kommer på. Det projekt her med tårn, hvornår står det færdigt, regner I med? Jamen altså, tårnet bliver sat op i aften og svejst færdigt endelig i dag og i morgen. Og så er meningen så, at det skal, at der kommer træ på i næste uge fra Annebergs af. Ja. Selve spejderhuset her, vil det være sådan, at I kan overnatte hernede i år? Ej, men vi håber på, at den er lukket sådan, at det ikke blæser regn ind i år. Okay. Så, men hvad er ellers resten af året? Hvad skal der foregå hernede? Vi skal bare samle en forfærdelig masse penge. Jo. Ej, vi skal også have lavet en masse arbejde. Der kommer nogen, der lægger tag på, og vi skal selv rejse de der annexer, som skal sidde ud fra siderne af, og der skal laves varme og strøm og sådan nogle ting. Så jo, der bliver nok at se til. Jamen, held og lykke til jer nye spejlsøndag, Jørgen. Tak skal du have.